Mandag der havde vi besøg af Mads fra Farmalur, der simpelthen bare fortæller om vitaminer og mineraler. Og så havde vi en kundeaften med ham. Og tirsdag der havde vi fra besøg af de danske vægtkonsulenter, hvor Sally Jordan var hele dagen faktisk. Og så onsdag der havde vi en kundeaften nok med Benny Koldbæk fra Gym.dk. Og torsdag, det er jo så i dag, der er der bare almindelig aktivitet i butikken, hvor det simpelthen er så almindelig afkrydsningsaktivitet, og ellers er det så med spinningcyklen, hvem der kan cykle 1 km hurtigst. Og fredag, der har vi så massage, som Tina Liv, hun står for. Og lørdag, der har vi besøg af et par TMT-spillere, og så kommer sygeplejerske Anhalt fra Hjerteforeningen og måler blodtryk. Og søndag, det er så stille og roligt, hvor vi simpelthen udtrækker de forskellige konkurrencer, vi har haft.